Mads, den her kage, hvad er det for noget? Den har man hørt meget om. Ja, og den er jo efterhånden lavet rigtig mange steder, så nu er det blevet sådan en folkekage, kan man sige. Det er Gâteau Marcel. Jeg ved, at Michaud, Michel Michaud, han bragte den til Kroen, og så lå Kro, og der har den været siden, og er på rigtig mange restauranter, og ja, selv caféer er der også på. Det specielle den her franske kage, det er, at der ikke er noget mel i, det er de rene råvarer. Vi snakker smør, chokolade, sukker og æg. Sæt tyfil i. Og der er også, undskyld, jeg afbryder, men der er også noget med grammene. Det er jo, altså den er jo pære nem et eller andet sted, ikke, når du først har fanget den. For det er jo nærmest ens det hele, ikke? Er der ikke det samme mål? Fuldstændig. Ja, det har jeg hørt. 280 gram smør, 280 gram chokolade, 280 gram sukker. Smelter man i en skål, og så vender man det med, legerer det med æggeblommer, og vender det forsigtigt med æggehvider. Jeg har smeltet smør og chokolade her i mikroovnen. Det er jo det der med de der unge kokke, de har deres tricks, ikke? Så ja, jeg skal legere mine blommer op i den lune. Og det er jo det, man skal passe på. Masse, ja, nu ser du lun, ikke? Men det skal være lunt. Ja. Det må ikke være over 60 grader. Nej, præcis. Men det skal være lunt eller varmt, fordi ellers kan den ikke legere. Se, nu bliver den allerede tykkere. Ja, lækkert. Så skal jeg have vendt min æggehvider i. Og der er der sådan lidt, uden at slå luften ud. Ja. Men jeg bliver nødt til at tage lidt videre herover, fordi jeg skal gøre det her. Jeg skal gøre det her sådan mushy. Så det er til at arbejde med, ikke? Til at arbejde med. Så du tager lidt af de piskede videre? Ja, og så slår jeg faktisk lidt af luften ud. Det bliver jeg simpelthen nødt til. Ja. Fordi så får jeg min chokoladecreme. Mixet godt rundt. Ja, tak. Så er det nemmere okay at undgå. Og så kan jeg så gøre det med op i min stiftpiske æggehvide. Min creme her. Chokoladecreme. Dejligt. Og der er det. Og jeg lærte en gang, at og du skal ned og sådan der, det er vigtigt, at man... Du skal tage fat i skålen! Du må simpelthen ikke... Ja, ja. Må lige prøve at se en gang, hvordan du sådan forsigtigt vender det. Du må ikke, ja, du må ikke røre ved det. Hvad laver du? Ja. Ikke? Sådan. Okay. Vi lader den være der. Vi har snydt lidt. Vi har bagt nogle bunde. Fordi hvorfor har man det? Her, det er ind og bage halvdelen af det her. Lad cremen stå ude på køkkenbordet. Tag din bund ud. Køl den ned til 20 grader. Hæld din creme ovenpå og ind på køl. Okay, så der er noget, der er bagt simpelthen. Halv så, bagt, ja, halv bagt, halv creme. Uff. Og vi har så lavet et valgt at lave en portion. Ja. Så vi stikker den simpelthen ud. En bund. Og så kommer jeg med creme ovenpå. Og der er nogen, der vil mene, der er... ved du hvad? Der skal være mere creme end den. Så ser vi her. Køl cremen på. Altså, jeg har jo brugt den der kage også bare egentlig som en brownie bund. Altså, til alle mulige afsnit. Jeg er jo faktisk smadret af fuldstændig det koncept, ikke? Ja. Men det her, det er simpelthen det er den ægte vare. Ja, ja. Og så skal den bare ind og sætte sig. Og så er det lige så lækkert, som jeg lige gør. Prøv at se. Ja, det er det. Man kan forestille sig det, at ja, den står knivskarp, når vi løfter røret op. Ja, ja. Dejligt. Gâteau Marcel, velbekomme. Det har så stået natten over her og har sat sig, Marcel-kagen. Jeg har sådan en her, men ellers kan man bruge sin kniv, løbe i varmt vand, køre rundt i kanten. Men den her, den gør, at det bliver super pænt. Så... Ja, der er jo rigtig mange master, der begynder at lave creme brulee og sådan noget derhjemme, ikke? Okay. Så jeg tænker, der er måske nogen, der har en brænder, så rigtig godt eksempel. Ja, dem, der går i gang med det her, måske også nogle hardcore gastronomer. Præcis. Jeg har taget lidt porcelain med hjemmefra. Ja, lækker. Og så har jeg faktisk skåret jordbæren på en lidt anden måde, end man plejer. På... For det er normalt, så jeg ved ikke hvorfor, man altid står og kvarter et jordbær. Men jeg synes bare, det er meget hyggeligt, at man kan se strukturen. Ja, lige præcis. Så du, ja, skal jeg den vej. Okay. Ja. Bare, altså det er jo lige meget. Men nu er det bare for at lave et eller andet spræl og sætte nogle tanker i gang, ikke? Så... Ja.
Okay. Det kunne man gøre sådan her. Den der. Bum. Derovre. Det skulle den gerne slippe. Gør den lidt. Nej, Monty. Det er lidt fedt. Ja. Fordi jeg er bange for at brænde for meget, så, den, så det glider helt fra hinanden. Men kunne man... Ja, man kan også gøre det den vej. Ja, lige præcis. Men... Ja, det er nede mig. Ja, fordi... Og den kommer nu, ikke? Kan jo, den tror, den kommer nu. Så jeg har allerede brændt for meget. Wow. Ej, nej, nej, nej. Man kan... Og så har vi lidt... den står lidt skævt. Må den ikke? Jeg har lidt florsukker. Jeg synes, det er hyggeligt, at det er sådan her, og ikke det der helt... findrysset. Findrysset. Ja, altså igennem en sigte. Det viste vi en af de andre videoer på, jeg tror det var Clafouti, og lidt, bare lidt kakao. Ja. En mynte, eller whatever, hvis man har det, vil også være nice. Det er i hvert fald en, som en menu-dessert, kan man sige. Vaniljeis vil smage mega godt til. Så vil jeg bare lige vise det sidste, fordi jeg lavede jo også den hele kage. Og der er et lille arbejde, hvis man skal vende den ud. Så gør man sådan her, sådan her, og meget indviklet. Hvordan? Men hvad så? Okay. Ja. Ja. Så trækker jeg et papir af her, og nu vender den jo på hovedet. Det er not good. Nej, det er det jo ikke, fordi så har vi jo cremen, der har vi jo cremen oppe. Præcis, vi vil gerne have cremen opad. Så gør jeg sådan der. Wow. Kom ned i knæ. Strækker ud. Kommer op. Jeg tror kun, det var over for konen, der gjorde det. Ja, det. Og så er den faktisk der i de vej. Og så kan jeg lige hurtigt flytte den over på et fad, eller jeg kan faktisk vende den på det fad, jeg gerne vil have, hvis det er det. Direkte, så du ikke skal flytte og bruge for meget tid med at flytte frem og tilbage. Men nu skal jeg jo, fordi det er en helt kage, så skal jeg have trimmet kanterne. Ja. Og jeg skal have skåret nogle flotte stykker, hvis det er det, jeg er ude på. Eller jeg skal have skåret nogle rustikke stykker. Der har jeg jo rigtig mange problemer, Mads, det der med, når jeg skal skære et rigtig flot stykke af den kage. Ja. Altså, kan du anbefale, eller har du et trick, hvor man skærer, så det bliver rigtig flot? Det er igen din kniv. Okay. Dyp den i kogende vand. Ha' sådan et litermål stående. Ja, ja, okay. Og så eventuelt to knive, så du hele tiden har en varm kniv. Fordi det må jo heller ikke sejle i vand. Nej. Du skal jo lige, når den kommer op, så skal du lige dryppe den af. Og så, okay. Dyp. Super. Okay, smart. Tak. Jeg kan kun sige velbekomme.